Rigtig hjertelig velkommen alle sammen, og rigtig hjertelig velkommen til alle jer, kære elever. Det er en fornøjelse at se så mange mennesker. Vær klar til både at bakke hinanden op, men også selv at blive fuld frem på. Det bliver hyggeligt, dejligt, lang aften, men skønt at tænke tilbage på. Der sidder allerede lidt mange gamle elever oppe på sæderne og tænker på. Så glæd og lytte, det er en engangs foretagelse. Så brug det i hjertet og glæd jer selv og alle andre. I år der har vi fået som kommer med den Folketinget til at komme og åbne aften. Velkommen til dig sammen. Tak for det. Hold op. Det er virkelig smukt at stå hernede og se op på alle de mennesker, der er med frem, og alle jer, der skal lave noget spændende gymnastik og flot idræt her i aften. Jeg vil egentlig starte med at betro jer alle sammen en lille hemmelighed. Og det er, at jeg er ikke det store atletiske talent. Og det ved jeg godt, at det kommer bag på jer, det kan jeg godt høre. Det kom også lidt bag på mig selv, da jeg fandt ud af det. Det var så heldigvis så tidligt som i 7. klasse. Jeg gik i en lille skole i Korsbro, og vi havde idræt. Den høje grønne madras, den var lagt frem. Den her hvide stang til at lave højdespring, den var sat op. Og jeg synes sådan lige tyngdekraften taget lidt i betragtning, så havde jeg lagt an til et rigtig godt langt
til løb. Og jeg fik sat i gang. Jeg løb det bedste, jeg havde lært, og jeg synes også, jeg sprang. Jeg følte nærmest, at jeg fløj lidt. Så væltede jeg den der pind ned og landede sammen med det i den grønne madras. Og selvom jeg synes, det var gået rigtig godt, så konstaterede min gymnastiklærer, Kollerup, du springer som at sætte kartofler. Der kunne godt være noget, der var ikke det karriere, jeg skulle spille på. Men helt seriøst, så er jeg faktisk rigtig glad for at være med i dag og få lov til at sige lige et par ord her til at starte med. Og det, der egentlig slog mig, det var, at I ser jo hamrende godt ud alle sammen. Og lige så smuk som I er hver især, fordi I holder jer ved lige, I laver idræt, I træner, lige så meget smukkere bliver det jo så, når I laver de ting i fællesskab, som vi skal lave under den her opvisning. Og der kommer jeg bare til at tænke på, at det her med at gøre ting i fællesskab, at inden for gymnastikkens verden og idrættens verden, der er det ligesom en grundforudsætning, som er der hele tiden. At vi laver hele tiden ting i fællesskab, og det er der, hvor det bliver rigtig smukt. Og det er uanset om den økonomiske krise, den presser i Danmark, eller om det går helt vildt godt, og vi tjener masser af penge. Men så er det jo ikke ude i vores samfund. Dengang det gik rigtig godt i Danmark, der havde vi alle sammen rigtig travlt med at skulle købe fladskærme, og hvordan vi nu hver for sig fik designet vores nye samtale. Og der var en periode, hvor vi ligesom kom til at glemme lidt det her med også at være fælles om det. Det var der, hvor man begyndte at snakke om os alle sammen i samfundet, som om vi var kunder i butikken, at vi var brugere, at vi var klienter i vores eget samfund. Og der tror jeg bare i aften, det skal for mig i hvert fald være en inspiration at se jer gøre noget i fællesskab. Fordi det for mig er noget af det, jeg håber, der kan komme til at ske ude i samfundet. At vi igen kan begynde at gøre ting i fællesskab. At vi kan blive borgere i vores eget samfund, i stedet for at være kunder i butikken. Og det siger jeg ikke, fordi i aften det skal handle om politik. Er en gymnastikopvisning politik? Nej, og det skal den heller ikke være. En gymnastikopvisning, det skal være det, den er. Det skal være skide flot, og det skal være en fed aften for jer at lave. Men det fik bare mig til at tænke på nogle ting, som jeg håber, vi også skal tage med os fra i aften. Så jeg vil sige til jer alle sammen, jeg glæder mig helt vildt meget til at se det, I skal lave nu her. Jeg glæder mig til at se det, fordi I er smukke, men I bliver endnu smukkere af at gøre det, I skal i fællesskab. Og det fællesskab, det tror jeg, vi skal huske på i lidt bredere forstand. Så jeg glæder mig til at se det, I har med på. Tak for ordet.
lad være med at løbe væk fra det, til falder over igen. Fingrene på plads, og sanden væk. I skal gøre klar til et eller andet hæppeskole eller sådan. I andre, kan jeg leve? I må gerne forlade det. Så det er